Åh, helvede. Hey, shorty. Så siger han bare, hey shorty. Samsø, det er sgu da over Fyn, din dumme kælling. Hvad for en ø ligger under Sjælland? Poppe, jeg går lige din... hvad for nogle figurer har du der i hjørnet? Mor, hvorfor har alle fede kællinger fucking lækre veninder? Hej, Ej, hvor gammel er du? jeg er 13, bliver 14 næste uge. Hvad for en dag? Søndag. Pis. Nej, fredag. Pis. Nej, jeg mente tirsdag. Jeg har ikke fødselsdag der. Det har jeg ikke. Det har jeg har den 29. Spurgt. Tillykke. Bor du på Fyn, Sjælland eller Jylland? Ingen af det ene. Ja. Bornholm? Bornholm. Hvor under Sjælland. Ja, det er jo, så bor du også i Sjælland. Nej, jeg gør ikke. Jeg bor under Sjælland. Jeg bor ikke engang på øen. Nej, Samsø. Samsø, det er sgu da over Fyn, din dumme kælling. Hvad for en ø ligger under Sjælland? Dumme. Det er som om hun kunne høre det. Hvad? Where are you from? Support, what can I I am do? from Denmark. Denmark. Oh, Yes. that's great. So that's- What about you? I'm from Intrabanco. Yes. I like those feet. District. No, feet. Feet. Pete, he's my friend, Pete. Yes. He's my friend. Hey, shorty. Så siger han bare, hey shorty. Jeg hedder Helle, og jeg kommer fra Israel, så derfor er jeg luder. Prøv lige, der er en eller anden... okay, det der, det er frækt, de gør. Hold kæft. Poppe, jeg går lige din... hvad for nogle figurer har du der i hjørnet? Mor, Fede solen fræk med de der solbriller. Bror, du er Hvad 12. koster de? de koster Mere mig end 40 din- lapper. I hvor er det? Du skal godt få en tur i sengen for dem. Hvor gammel... Røv! Nej, Hallo? ikke røv. Hallo! Nej, brormand, de er 12. Ej, så der kommer en anden. Boller. Hvis der kommer en eller anden børnelokker. Okay, hvis du skulle beskrive mig, hvem Gina er så? En eller anden med mange bumser. Føj, du er i hvert fald mest klar. Hvad er det, du siger, din bedris? Din bedris. Jamen, det var så de det var... Arr. Hallo, jeg er som headset for nogen. Dit headset er ret sejt, og sådan. Skal vi have sammen? Det virker hver gang. Det virker hver gang her til. Det var ikke det, han mente. Han mente det der med samleje. Ja. Ja, jeg havde fattet den. The fuck, du ligner en appelsin. Så gik han bare ud. Hvorfor har alle fede kællinger fucking lækre veninder? Hvad? Sagde jeg noget forkert? Nej. Der er en fed kælling. Nej, se mere. De skulle lige fatte den op i deres små hoveder. Hvad kan Det er I det falske sted. Vi har set hinanden. Har vi det? Spurgt. Det er mig, den vinder. Hvad? Det er mig, den vinder. Ja, den vinder. Det er, at jeg kigger... Hende den mærkelige. Jeg forstår ikke... Oh my god. Jeg har lige stået og flexet røven til en hel masse random mennesker. Gør det lige igen. Nej. Jo, du var det. Please, svar. Du skal ikke spille stor kælling. Hun spiller ikke stor, hun er bare fed. Ja, okay. Jamen, det med over i baggrunden, ikke? Jeg var også sammen med 2 børn på det her. Jeg tror det er en hund. Nej, der er en hund. 2 sekunder. Den Nej, en hund. Det er din lille søster. Hun er grim. Ej, men okay, shit, det er virkelig ondt. Disse magt fight. Jeg forstår ikke tysk. Dum Ej, det der. kælling. Voldsom ordforråd. Yes. Du er lækker.
snap? Hvor gammel Ja. er du? Jeg er 16. Hallo, du vil godt lige have en snap, ikke? Jo, fyr snap. Hvor gammel er du? Jeg har ikke ændret det. Prøv lige, hendes veninde er sgu da dejlig nok. Prøv lige, jeg vil hellere have veninde. Hallo, kan du ikke lige ud af kameraet? Vi vil hellere have din veninde. Og lidt hurtigt. Hende der. Jeg skal lige snakke med hende. Hej. Hej, hvad hedder du? Jeg hedder Dagmar. De er jo pænt dejligt klamme. Vent lige. Er I på coke? Nej, du siger det ikke. Men I kunne godt være på mit ansigt lige nu. Nej. Er du et spøgelseshus? Til bøssesnus. Ja. Er I et spøgelseshus? Nej, men det er sådan virkelig vigtigt, jeg ved det godt. Jeg har ellers lige været på ferie. Hallo, er I et spøgelseshus? Nej, det er bare virkelig dårligt lys. Nej, du skal bare sige nej, bro. Nej, bro. Er I et spøgelseshus? Nej, bro. Fordi jeg skriger, når jeg kommer ind i. Oh my god, det må du faktisk gerne. Se det. Er du luder eller hvad? Nej, jeg gør det gratis. Ja, okay. Assalamu alaikum. Omar Balash. Er det fint? Nej, er du Det kan et godt være. spøgelseshus? Det tror jeg ikke. Jeg elsker at skrige, når jeg kommer ind i det. Ja? Hallo, er du et spøgelseshus? Jeg tager. Er du et spøgelseshus? Nej, det tror jeg ikke. Jeg elsker at skrige, når ja. jeg kommer ind i det. Nej, han er fræk. Nej, hvor kunne jeg godt bare stikke min pick-up i næsen på dig. Ja, sådan. Sådan er du gør. Okay. Nej! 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 Bro, jeg har sendt